Vi er tilbage igen, og vi har fået et par spørgsmål, Thomas, som vi kan tage her, mens vi ser på hytter. Jamen, vi kan jo starte med live, der er kommet et om, du har kørt Giro d'Italia, og hvad din bedste placering er. Uha, det er jo hurtigt overstået. Ja, jeg fik ikke lov at køre det. Der var faktisk et år, hvor vi fik holdt skulle køre det, og så styrte jo Kanya lige inden. Og så blev min interesse meget større for at køre det, må jeg lige ved at sige, fordi så uden Kanya, ham skulle jeg selvfølgelig have hjulpet i Giro d'Italia, men holdet valgte så at melde fra, men det havde jo været rart at kunne få lov at, måske, at køre sådan lidt mere for sig selv. Men det blev aldrig til noget, desværre. Så ikke nogen placering i dag. Så har vi fået et andet rigtig godt spørgsmål her. Det er, hvor ofte bliver UCI-ranglisterne slettet og startet på ny. Jens Fugt ligger for eksempel i top 10 for den i år, men ikke i den, hvor Bettini ligger nummer 1. Og man kan sige, de bliver sådan set ikke slettet, men rytterne kører point ind i de løb, som de deltager i. Året efter, når samme løb det afvikles, så bortfalder pointen. Med mindre selvfølgelig, at rytteren laver et nyt og bedre resultat i det løb, eller et andet resultat, så får han bare et mindre point, men altså de point, lad os tage ham, vi har i billedet her, hvis Iliano vinder etappen i dag, så får han et vis antal UCI-point, og de bortfalder, dem har han så på den rangliste, som Bettini ligger nummer 1, altså det, der hedder verdensranglisten, det har han så i et år, indtil at 9. etappe køres i Giro d'Italia igen. Så bliver det resultat slettet. Så bliver det resultat slettet, ja. Og det er sådan verdensranglisten. Den, som Jens Fugt, der bliver spurgt om her, den, hvor Jens Fugt ligger i top 10, det er årets rangliste, og det er sådan en lille ekstra, som man laver. Det er det samme med den holdrangliste, som man siger, der laver man også en for i år, og man laver en general en. Og det er da rigtigt, at Jens Fugt ligger i top 10 i år, men det kræver, at han holder skruen i vandet, hvis han skal i top 10 på den, så at sige, rigtige verdensrangliste. Ja, fordi den, han ligger top 10, det er indkørte point fra 1. januar og så frem til nu. Så kan man sige, hvilke rytter, der har kørt flest point i indeværende år. Men den liste, man altid regner med, det er den, der kigger et år tilbage og sletter, ligesom man gør også i tennis og flere andre ranglister. Der kigger man et år tilbage, og lige så snart den turnering eller det løb, det er overstået, så bliver det gamle resultat slettet og det nye lagt på. Og derfor ser man også ofte, nu har man jo i den senere tid set, at nu er det godt nok, hvis Bettini, som der fører, spørgsmålet er, om ikke, når den næste kommer, at det er Erik Zabel, der har overtaget igen, men at det netop er Bettini og Erik Zabel, der ligger og slås om det. Og det er ikke nogen tilfældighed, fordi det er jo netop to rytter, som der laver resultater stort set hele året rundt og kører rigtig mange cykelløb og laver også resultater i. Så det gør jo så, at de ligger helt i top på verdensranglisten. Frem for eksempel en Armstrong, som scorer nogle få resultater lige omkring Tour de France, og så selvfølgelig de sidste 5 år Tour de France også. Og det er jo klart, at det giver ikke så mange point som en rytter, der ligger i toppen i flere perioder i løbet af en sæson. Første gang vi krydser målstregen, så mangler der 12,9 km. Gør vi 3 omgange af 4,3 km. Og tredje gang er der så opløb.
Jamen, de må jo lære hinanden godt at kende, de to rytter her, fordi de har været i flere udbrud sammen. De tæver altså til feltet her, hvor man næsten kan fornemme, at farten også er gået op. Der er altså en meget, meget kraftig vind i dag, som også vi kan se på nogle af træerne her. Og det gør, at hvis de kommer ud i lidt mere åbne områder, så kan de altså godt risikere, at der opstår noget sidevind, og derfor ser vi også, at Saeco, Vini Calderola og de andre hold, der har ryttere, der ligger til op i klassementet, de holder sig virkelig til op foran i feltet. For de ved, at det er farligt med så meget vind her. 35 km til mål. Det er altså Iliano her, som umiddelbart tager det største læs, har de bedste ben. Det er ikke fordi, at Vanotti han kører taktisk. Men det er der ingen grund til her. Der gælder det bare om at bruge så mange kræfter som muligt. Det er deres eneste chance. Den minimale chance, der er, hvor de skal holde hjem. Men det kræver næsten, at der sker noget helt uforudset. At en Petacchi punkterer, og der går lidt kluder i det høje tempo hernede i feltet. Fordi det bliver er næsten helt umuligt. De har fuldstændig styr på det fra Sabotolo. Og når der er modvind, som der er her, så er det faktisk en rigtig nem dag for alle dem, der ikke rigtig skal noget, ikke rigtig har nogen sprinter, de skal køre for. Så er det, når man kører stille og roligt, og så når man begynder at køre stærkt her, så er det altså det nemmeste ting i verden at sidde på hjul i sådan en felt her, der kører i modvind. Det farlige består i, som jeg sagde før, at hvis vejen lige pludselig skifter retning, og så er der sidevind, så er det ikke så smart at sidde nede bagi. Rytter, der har vundet flest sejre i år på takke nu, op som nummer 1 med 11 sejre. Valverde fra Kelme 10, top på ugen. Var med 2 etappesejre i Picardy, der snedede sig op på 8 sejre. Conego har 7, som nu fører Giro d'Italia. Rondo 6 sejre. Max van Hesvik, som også har kørt godt derhen af, også ligeledes 6. Og Chris Horner 6. Det er nok mest i Amerika, Chris Horner. Ja.
er klart, at skulle der sidde nogen og have med lidenhed med Fassa Bortolo-rytterne her, der skal lave det stykke arbejde hver dag, så gør det det altså noget nemmere, når man ved, at man har en sprinter som Petagi, som i nærmest 9 ud af 10 tilfælde slutter arbejdet godt af. Ja, så kan man ikke rigtig bortse, når man kommer hjem, hvor man skal lave noget. Og det arbejde, man har gjort, har ligget til grund for, at man har den rytter, der vinder etappen. Men det er et hårdt arbejde at skulle holde et felt, og man er sikker på, at det er noget, man skal stort set gøre hver eneste dag. I hvert fald i de 12 dage, hvor der er flade etapper. Så kan der være andre etapper, som der er nogle bakker på, men hvis man får slæbt sine sprinter med henover, jamen så har man vundet turen en gang til. Og det er jo det, de forsøger på en gang med. Nu ser det ud som om, at de to udbrydere, de stopper lidt. De skulle bare have byttet flasken måske. Selv kameramanden keder sig lidt. Ja, han skulle lave nummer også. Ja. På et spørgsmål, der går på om hold, så Team PH og så Gyder Marstrand, om de har en chance for at køre Giro. Ikke som det er nu, og den status, som de to hold har, det skal mindst være anden divisionshold, og til nød kan det godt være tredje division, men så skal det i hvert fald være et italiensk hold. Ja. Så det finder man det nok ned hos sig selv. Men umiddelbart nej, det er det. Faktisk ikke i nærheden af, men det er da nogle spændende hold, og specielt Team PH. Det udvikler sig jo år for år, og har nogle fantastisk talentfulde rytter og nogle dygtige ledere, og bliver ved med at lave en masse flotte resultater. Så det er jo ofte sådan, at store hold starter med, at man starter i det små, og det er den helt rigtige måde at gøre det på. Som et juniorhold, så er det blevet et U23-hold, og det går stadig rigtig, rigtig godt. Vi er tilbage her på 9. etape i Giro d'Italia. Rytterne kører mod Carovigno, der skulle præstere omkring 30 km til mål. Og de to rytter her, Iliano og Vanotti, har 1 minut og 8 sekunder som sidst målte tid. Så de bliver holdt stille og roligt lige omkring minuttet. Uden at der er nogen, der overanstrenger sig. Ja. Nede bagved, der er på nær Fassa Bortolo, så resten sidder og hygger sig. Men det er jo egentlig imponerende nok, at de prøver de her. Fordi hvis ikke der var nogen, der gjorde det, så kørte de med 27 km i timen lige til de nåede rundstrækningen. Ja. Og det er da klart, at der er noget, der skal prøves. Er de heldige, og det, der kan give vold rigtige problemer for sprinterholdet, det er, hvis der kommer en lidt større gruppe afsted, og det kan man jo altså ikke vide, når man stikker afsted, om man kommer afsted 1, 2 eller 13 mand for den tages skyld. Og det er det, man skal håbe på de her lidt... Så er der styrt ned i pælen. Stort styrt her. Ja, du sagde lige, så kan de så håbe lidt på det her også, hvis de skal have lov at gå hjem. Men altså, det man håber på, det er selvfølgelig, at der kommer nogen op, sådan, så man bliver en lidt større gruppe. Det her, det ser ud som om, de lige har lagt sig ned, og de ligger over hele vejen. Og sker det faktisk fremme her. Ja, og det... Der er nogen, de når at komme væk, og så er der en masse tumult, ødelagte cykler og hjul. Og rygerne reparerer lidt så hurtigt som muligt. Og der er en, der er røget ud mellem stenene. Det er godt, han ikke har ramt nogen af dem. Så slår man sig altså. Der er travlhed. Strasser i den blå intensive trøje. Han tror jeg har slået ribbenene og skulderen lidt. Ja, skulderen lidt, ja. Mekanikerne har også travlt, når der bliver i bilerne, når der bliver opstyrt i radioen, eller sagt styrt i radioen. Så prøver sportsdirektøren som regel lige at smide et par pladser længere frem, og mekanikerne, de er allerede på vej ud. Med hjul under armene. Hjul under armene, ja.
så mange som de kan have på sig, løber de op. Der bliver ikke ventet på, om der er nogen, der siger, at der er den og den i styrte. De ved, at der er stor chance for, at der er en med, og så op og giver ham den service, han skal have så hurtigt som muligt. Oh, ja. Og jeg har røget ned her og slået hovedet. Og det var netop det, der kan ske, når man ryger ind i stenene der, så rammer man lige noget forkert. Og men han taler og sådan noget, så han er ved bevidsthed. Spørgsmål om, hvor meget han har slået sig. Det ser altid slemt ud, jo. Ser detaljer ud der. Ja, men det er selvfølgelig altid grimt at se, og vi behøver måske heller ikke helt at se det kamera. Nej, men han ligger ude i den der. Det er faktisk rigtig kontakt, at det er en ser detaljer ud der. Ja. Og han er jo en af bjergrytterne. Han er kommet i kambolage med den kantsten, der er derude. Den er blået godt op i ham. Det, der ofte sker, når der sker så store styrt her, det er så også, at bilerne ikke kan komme forbi. Mekanikerne løber ud, og rytterne ligger over hele vejen. Og vi kan se, at der er en Francesco Girolder, der først kommer afsted nu. Ja, han ligger altså ude ved den der cementkant der. Det er ikke så heldigt, når man kommer i kambolage med sådan noget. Pollack her. Der er også været nede. Og det tror jeg nok, jeg fik sagt, at det kunne være deres chance her, at der skete sådan noget, og så at Fausto Bortolo vælger at tage det roligt. At det er ikke sikkert, at de gør det, fordi de har 100% ikke nogen mand involveret i det her, for de sad 9 mand, som de 9 første, om i feltet. Og det kunne måske være mere spændende at se, om Fausto Bortolo stadig kører for fuld, og om gutterne er på vej op, om for at koncentrere sig om Freddy Gonzalez' blodige ansigt her. Og her, der bliver ikke ventet. De ved godt, at havde de ventet her, så giver det altså dobbelt arbejde, hvis de skal hente de to udbrudere senere. Og det er også fair nok, de var ikke berørt af styrtet. Det er også en kunst at sidde fremme i feltet. Og Freddy Gonzalez, der bliver forhandlet lidt, om han skal på hospitalet, eller om han ikke skal. Om han skal på rammen igen. Der er ikke noget at gøre. Tiven er slut for hans vedkommende. Og rytterne fortsætter. Prøver på at komme op til feltet igen. Der er mange små grupper. Det betyder, at der har været rigtig mange med i styrtet. Definitivt, at Freddy Gonzalez snupper ambulancen. 43 sekunder. Her har vi feltet. Selvfølgelig kraftigt reduceret antalmæssigt på grund af det store styr.
vi kan se, så er Cortesien altså heller ikke helt på plads endnu, og det gør det absolut ikke nemmere for de rytter, der har været styrtet, og så komme op igen. En af grupperne, der forsøger at komme op. Skiller det altså om for servicevognene og får dannet lidt cortege igen, så de har den at køre efter. Det er jo ikke ryttere, der er blevet sat af her, men altså ryttere, der har været med i styrtet og blevet opholdt på grund af styrtet. Massimo Codal her i front for Fassa Bottolo. Vi har fået et spørgsmål, der går på, om Gazzelli nogensinde har vundet Giroen her. Og det har han. Det har han i år 2000. Var jo i sin tidligere del af karrieren en god hjælperytter for Marco Pantani. Deres veje skilte, så Gazzelli viste sig som en suveræn etapeløbsrytter selv. Nicolas Fritsch her, ja, laver faktor af servicevognen, fordi den kørte fra ham. Jeg er ikke tilfreds med, at servicevognen den lige kører fra ham. Men det er egentlig lige så vigtigt, at de første servicevogne, de kommer op og får dannet noget cortege, og så der er altså hver holder to servicevogne med. At så nummer to servicevogne kan koncentrere sig lidt om de rytter, som er faldet tilbage. Det er vigtigt, at der bliver dannet en cortege. Den gør det nemmere for rytterne at komme op igen. Det vil nok godt have servicevognen lidt frem og ligge og lave en lang cortege. Kommer jo i små klynger herned af. Umiddelbart har jeg ikke spottet nogen af, hvad skal man sige, favoritterne. Nogle af klassementrytterne, som skulle være faldet af. Men Olof Pollack så vi, som jo nok godt. Her har vi Pollacks gruppe. Det virker absolut også inden for rækkevidde, at Pollack og de andre i gruppen her, de når frem. Ej, det må
Det må så være det her, som er Pollack-gruppen. Vi kan se, der ligger 5-6 Gerolsteiner-rytter og kører meget stærkt. Kilometer tilbage for dem. Wigman i bjergtrøjen her, i den grønne. Der er altså ikke rigtig nogen bilkortege endnu, og det kører de nok og banner godt over. De skal jo træde til, Thomas. Jamen, det er rigtigt. Tæt på at blive hentet, de to her. Iliano og Ranotti. Der er ikke meget luft. Og der kan ikke være så længe, før vi kommer ind på rundstrækningen. Jeg skal i gang med de små omgange. Ja, de kæmper. De kæmper til det sidste. Men i hvert fald i morgen kan rytterne se frem til en lille rejsedag og en lille hviledag, inden vi skal i gang med den 10. etape. Den er lettere kuperet med to små tredje kategori på. Og skal køres fra Porto San Elpido Pidio til Ascoli. Og så skal man tilbage til Porto San Elpido og starte igen på den 11. etape, hvor man så kører til Cesena. Der er der en sjov lille bakke på til sidst, hvor man skal op af en lille stigning med max 13%. Ligger 2,5 km fra mål. Dol her, utrolig stærk. De har brugt hver dag ude på ruten her til at køre udbud ind, og han gør det stort set alene. Det er ikke meget. Han skifter med de andre. Han tager nogle lange føringer. Og vi skal lige have endnu en reklamepause. Det bliver den sidste inden opløbet. Karo Vigne. Ja, vi er med igen i Giroen. Det er den 9. etape. Der kan ikke være langt igen. Vi nærmer os i hvert fald målbyen. Vi har fået et
spørgsmål, som er apropos situationen, vi har her. Skrevne og uskrevne regler for pace efter uheld. Jamen, der er ikke så meget i et udenlandsk cykelløb. Der må man ikke få pace, om så det er efter uheld eller hvad. Det er de skrevne. Men dermed de uskrevne. Alle ser igennem fingre, også kommissærer, men hvis der har været styrt og deslige, så ser man lidt mere igennem fingre med pace. Noget andet er så, det er ikke at forveksle med at holde faste biler, fordi det bliver der altså slået hårdt ned på, om man så er styrtet eller blevet ramt af en flyvemaskine, eller hvad der er sket. Det er totalt ligegyldigt. Man skal altså træde cyklen. Man holder ikke faste biler. Og man skal også lige være varsom med ikke at ligge alt for længe efter den samme bil, så at sige, at hvis det er over for lang afstand. Man skal lige være smart nok til at køre sådan lidt forbi til bil, når man har haft uheld. Så lige et glimt af Bohambuer, altså med frem i feltet her. Så kan vi fastslå, at han er sluppet udenom om styrtet. Men det er sådan de uskrevne regler. Derimod er folk sat af, så er det selvfølgelig, bliver der gjort det, at de bliver ikke hjulpet for, at de skal komme op. Der bliver lavet huller i bilkortegen, alt efter hvor de befinder sig. Og det er sådan, som der bliver skelnet i professionel cykelsport. Herhjemme i Danmark, der er det jo lidt specielt. Ja, det tror jeg, det er det eneste sted i verden, hvor at man har opkørsel. Det er fordi bilkortegen ikke er så langt, men i den danske A-klasse, der bliver man simpelthen kørt op af den bil, som skifter hjulet på en. Og det tror jeg stadig er det eneste sted i verden, hvor det eksisterer. Ja. Det gør altså, at når nogle danskere, de kommer til udlandet og finder ud af, at de selv skal køre op, så bliver de lidt overrasket. Og selvfølgelig lige snart, at det er et UCI-løb, der er på dansk grund, så kører man selvfølgelig efter de internationale regler, og det vil sige, at det er uden opkørsel. Ja, der er en lille historie, og jeg tror, det var en af de første gange, Danmark Rundt skulle køres her i denne periode. Hvor der selvfølgelig, som der altid er inde i cykelløb, er et stort møde både for servicefolk og for chauffører og mekanikere osv. osv. Og der var der en dansk servicevogn, hvor en chauffør spurgte, om der var opkørsel. Og kommissæren, der sad oppe ved bordet, han sad og kiggede den af og tabte både næserne. Det var så indgået i Danmark, og så var der så en chauffør, der lige skulle høre, om der så også var opkørsel der, og det var der i hvert fald ikke. Han var helt ud af den, at man her i Danmark pacede rytterne op efter uheld. Og det var der selvfølgelig ikke i Danmark Rundt, det er klart. Det retter sig efter de internationale regler. Men det er sådan set heller ikke det helt store problem, når man har en bilkortege, som er stor nok. Ja. Problemet før i tiden var, at bag den danske A-klasse. Der var tre biler måske. Ja, der har kørt måske en 5-6 servicevogn. Og det er altså lige kort nok kortegen, til man kan nå at skifte hjul, og så ryge stadig ind i kortegen, uden den er smuttet forbi. Det er faktisk ganske umuligt. Og så laver man den regel for ligesom at tilgodese de rytter, som havde uheld. Så man ikke havde mistet dem i feltet på grund af uheld. Men vi er altså nået ind på rundstrækningen, hvor vi skal køre tre omgange af 4,3 km. Lotto her fra Sonja Duval. Jeg har lyst til at tage en føring. Se, hvem der sidder sidst i feltet her, eller som en af de sidste, det var faktisk
Vanotti, der har været i udbrud. Sådan er det. Jamen, de har ikke mistet modet på Macho Pinzolo-holdet. Ivan Carranza sidder lige foran Petacchi her. Ja, han skal måske også til at skynde sig. Nu sidder han bag ham. Her har vi Ivan Carranza. Og han har altså ikke imponeret endnu. I går var han endda fint med hjemme. Og der blev han nummer 15, og det er altså ikke godkendt for en sprinter som ham. For en sprinter som ham. Men han har evnerne, så man skal altså ikke dømme ham helt bort. Og der kommer så det hvide tog her. Op mod opløbet. Hvor de skal ud på anden omgang. To omgange tilbage. Altså et rimelig fornuftigt opløb. Det ser ud som om, at det stiger en smule. Det stiger lidt her. Det kan godt drille lidt. Og det er sådan 1,5 meter for mål, så det kan godt gøre spurten lang, hvis man forregner sig en lille smule. Det kan måske give en fordel til en Romain McEwan, som vi jo ved, der er meget hurtigt på de sidste meter. Og hvor de tunge rytter, som Petacchi måske kører så stort, giver sig det lige mærker dem lidt på de sidste 25-50 meter. Men de skal mærke ham meget jo, fordi han vinder jo med en længde hver gang. Men det kræver selvfølgelig, at måske at man åbner lige de 30 meter senere, at man åbner spurten. Alt efter, hvordan vinden er på opløbsstrækningen også, men hvis der er den hårde modvind, som der har været hele dagen, og hvis der så også er modvind på opløbsstrækningen her, så skal man lige være lidt varsom med ikke at få åbnet for tidligt. Ja, så bliver den svær at holde i gang. Det bliver spændende at se, om der kommer nogle angreb ind på rundstegningen. Nu så jeg lige en fransk sjørytter. Det kunne være en Bradley McGee, der lige prøvede lykken. Han er en af de eneste her, der måske kunne køre væk fra sådan et felt her. Ja, der findes ikke mange af dem, der kan køre væk fra et felt, der, som kører i høj fart. Der lige kan holde det på afstand. Så ligger Bradley McGee altså på en 13. plads sammenlagt, der har kørt. Har faktisk kørt flot, rigtig flot, ja. Ja, han bliver to på bjergetappen forleden. Det var ikke noget, vi lige havde regnet helt med. Og så er Lotto også gået frem for at holde fra. Der så vi faktisk lige Strasser. Han blev hentet med en omgang her. Inden på omgangen var jo med i det styrt, der var. Det var Strasser og en holdkammerat fra Sonja de Valholde.
Kioni her ligger altså og arbejder meget. Og Kioni, som ellers er placeret på en 7. plads i det samlede klassement, vi hjælper altså også meget til i det hvide tog her. Er ikke fritaget for pligter af den grund. Timet det her Fassa Bortolo hold til at køre så mange etappesejre hjem som muligt her i år Giro. Det, som vi har talt om tidligere, Kioni han får lov at køre et klassement. Men altså, i og med at man savner en Dario Frigo, en Fanden Brugge, så må man fra, så har man altså optimeret holdet 100% til at kunne køre så mange etappesejre hjem som muligt. Og det går godt forløbet. Ja, det er ikke helt set til nu. Bækstedt. Deres klasse mange rytter har faktisk ikke været så gode i år. Strasser, der ruller rundt her. Virker som om, at han har slået sig. Ja, det gør det faktisk. Jeg skal måske kigge lidt på gravebenen. Han tog sig til skuldrene ude ved styrene. Så har vi Fremsted. Det er Colombo fra Domina Vacanza-holdet. De prøver nok Domina Vacanza-holdet. Jeg har set Lombardi ligge med Naudus på hjul. De prøver igen at få kørt Naudus i stilling her til spurten. Endnu flere ryttere bliver hentet med en omgang her. Det er altså ryttere, der har været med i det styr tidligere. Vi kan også se, at han holder med den ene hånd op på styret. Han holder ikke fast i grebet Strasser. Så det er tydeligt, at han har slået sig. Kigger så lige tilbage. Er han færdig med sit arbejde, eller skal han have en føring til? De er altså ude på sidste omgang, rytterne her. Så næste gang de kommer til mål, så er det slut for i dag. Robin McEwen. Lige på jul. Lige på jul. Petakke. Og stadig fire mand tilbage. Petakke. Og det ser altså rigtig, rigtig godt ud. Set med fasse øjne. Ja. Her sidder Lombardi. En af Formaggi-rytterne kørt frem for en kort bemærkning. Prøver at sætte lidt grus i maskineriet for Fassa Bortolo her, men det er altså svært. Ja, altså jeg tror egentlig så også, han kørte en rytter i position og så slog ud. Men de holder deres eget tempo og så høj fart, og så bliver de ved med at holde sig til hinanden. Så det er svært at gå ud og lave noget andet. Fordi at de kommer, det er jo enkelte folk, der kommer frem, og de kan ikke holde så længe som et helt tog med fire mand her. Og nu er
den trukket i stilling, så er det et spørgsmål om Petaki. Folk de kan holde hen til det rigtige tidspunkt, sådan, så han ikke kommer til at køre en for lang spurt. Jeg tror ikke, det bliver noget problem i dag med tre mand tilbage og inde på sidste kilometer her. Og der bliver kørt stærkt gennem svingene. Der bliver ikke taget nogen chancer. Det er med højst mulige fart, så der ikke er nogen, der smutter ind. Så er der to mand tilbage. McEwan sidder på hjul. Og der bliver kørt alt, hvad der overhovedet kan. Og der er altså ingen, der kan trække op på siden endnu. Vi kan se, at feltet er faktisk knækket hernede i det sidste sving. Og så er der kun en mand tilbage. Nautus er mistet et pænt stykke der, som han skal træde op. Robin McEwan har siddet pænt lige på Petaki hele vejen. Han har muligheden for at slå ham igen for anden gang. Og så bliver det en rigtig sejr, hvor han ikke har puffet ham væk. Og Petaki venter, venter, venter. Han ved godt, at den er lang i dag, så prøver Crescenzo da Morte, tror jeg. Og så kører Petaki selv. Og Petaki, han kører frem nu. Det er, han er lidt sent på den. Kommer han her til sidst? Jeg tror, det bliver Crescenzo da Morte, som der vinder dagen til tarp. Meget, meget flot kørt spurt. Meget flot, at han holder. Og overspurtet er altså rent. Det er Fred Rodriguez, tror jeg. Simpelthen slået i en lige dyst Petaki her. Helt fantastisk. Så er der glæde på Aquasabon og Bos hold i aften. Det var der ikke mange, der havde regnet med, at Fred Rodriguez kunne rive sådan en. Han er en han sidder faktisk efter Robbie McEwan. Den bliver god at se oppefra spurten. Men tager altså sagen i egen hånd og åbner faktisk før Petaki. Prøv at se her. Her kører han ned bagfra. Og Petaki, det er jo... Og Nautus kommer altså også her. Kommer altså lidt sent i gang, Petaki. Og har slet ikke det bid, som vi har set de andre dage. Fred Rodriguez her. Og Furlan altså for Bianchi ind på en tredjeplads. Meget overraskende. Ja. Slået simpelthen i en lige dyst. Og det var det, vi gerne ville have, Thomas. Ja. At det bliver så kedeligt at sige den samme hele tiden. Han har virket meget overlegen, Petaki, hvis han tingene har flasket sig for ham. Men okay, den lille bakke der blev brugt til noget. Og han, selvom Petaki kommer tæt på til sidst, så er der ingen tvivl om Rodriguez sejr her. Og så kommer Furlan ind før McEwan. McEwan han, men det koster åbenbart meget at sidde på hjul hos Petaki, som han har kæmpet for. Det er Wegemann her. Spørgsmålet om han er styrtet eller han er krampe. Ja, jeg tror det var noget krampe. Ja. Petaki, Furlan, McEwan, Markus Lundqvist og så Nautus, som gik i stå til sidst, havde ellers en god position. 1,5 meter fra mål, men går i stå til sidst. Da han opdager, at han ikke kan vinde, så slapper han af inden stregen. Det er tydeligt at se. Og han har kørt helt, så brillerne de røg ned på næsen. Yeah. Fred Rodriguez her. Men suverænt kører der, altså det er... forfristende at se, at han har så gode ben, at han kan slå Petaki i en lige duel. Ja, det var faktisk lidt rart at se. Og i den samme stilling er der selvfølgelig ikke nogen ændringer. Hele feltet, i hvert fald med favoritterne til den samlede sejr, er med hjemme. De slap heldigvis for uheld ude ved styrtet.
Der kan vi se, at Naukus han er kommet tæt på her, men går så i stå igen. Og så er det så Petaki, der er ved at komme i gang, men når altså ikke at komme op på siden af Rodriguez. Han starter helt hernede fra 4. position. Og Naudus prøver at komme med på hjul her. Man kan se, at Gunnar Kluen, han ved ikke rigtig, hvad vej han skal. Der er optaget over i den side, han gerne vil forbi, så han kan ikke noget. Og kommer til at lægge sig imellem. Han har jo satset alt med Kluen på, at Petaki åbner spurten. Og der kommer han så på de sidste meter, men det er alt for sent. Og det er jo altså, når man kører spurterne på den måde, som McEwen gør, så er der altså en lille chance for at blive bokset inden eller blive overspurtet bagfra, når man satser på favoritens hjul og så kører ud bagfra ham og så slår om på de sidste meter. Og vi kan se sådan en som Rodriguez, han giver sig lige til stregen. Der var ikke noget med at række hænderne op, før han havde passeret, fordi at de var så tæt på. Han var godt klar over, at der han skulle holde koncentrationen 100%, helt til han er passeret mållinjen. Og så først bagefter kunne han tillade sig at juble. Det er faktisk også en lang spurt, han kører, i og med at han kommer helt nede fra 4. position, hvor han kører ud i vinden. Så han var nok glad for, at den ikke var længere, end den var.